Hej, jeg hedder Lasse fra Bøjsø Døre og Vinduer. Jeg står herude i vores produktion, hvor vi lige er ved at gøre nogle elementer færdige. De her har fået linoliemaling i toplaget på den udvendige side, og det er altså med til at give den her meget autentiske, skal vi sige, håndlavede, meget nostalgiske udtryk på overfladen. Det ser vi nogle gange et behov for, når det er fredede og bevaringsværdige ejendomme, hvor vi altså er helt nede i detaljen og gerne vil have den her skal vi sige, meget fleksible, meget langtidsholdbare overflade, som linoleerne har nogle egenskaber indenfor. Grundprincippet i vores produkter er stadigvæk den her meget, meget tunge, solide kernetræ, som ligger ind under malingen. Og vi har også meget, meget gode resultater med vores traditionelle industrilakering på det. Men vi har altså også muligheden for de enkelte sager til fredede og bevaringsværdige ejendomme, når det er krav om det her linolie, at vi kan gå ind og arbejde håndlavet på den her måde. Så prøv en gang at forestille jer, at den sidste detalje også kommer med i de her håndstrøgne lag, og at vi får den her effekt, som linolien kan give i den type ejendomme. Man skal også være opmærksom på lige at efter det hvert år med klar linolie, og den har lidt patina med tiden, og de her egenskaber og karakteristika, som nu linolien afviger lidt fra en almindelig maling, men rigtig, rigtig spændende, at vi kan gå ind på det terræn, når det er et krav.